Det ord, vi tager udgangspunkt i, det står i Zakarias' bog. Han er en af de små profeter. På side 844 i min bibel, kapitel 4, der siger Gud til Zakarias, sig til menigheden, sig til kirken, sig til templet det her. Og så siger han det. Dette ord er Herrens ord til Zerubabel. Ikke ved magt og ikke ved styrke, men ved min ånd, siger herskarens herre. Se, baggrunden for det her var, at templet, det var lå i ruiner. Jerusalem lå i ruiner. Det første tempel blev bygget af Salomo. Han byggede et flot tempel. David havde det på hjerte. David siger sådan her, hvorfor skal Guds ark være i telt, når vi selv bor i slotte og paladser? Og Gud siger til David, at der er for meget blod på dine hænder. Du har ført for mange krige, men din søn Salomo kommer til at bygge templet. Og Salomo byggede et enormt stort, flot tempel for Herren. Men krigene kom, og ulykkerne kom, og templet blev ødelagt, og blev misligeholdt, og blev ødelagt, lå i ruiner i 70 år. Indtil Gud sendte Esra, den gamle profet, præst Esra. Du kan læse om ham i Esras bog, lige før Nehemias' bog. Esra sendte Gud hjem og bad ham om at tage hjem og forberede templets genoprettelse, genopbyggelse. Og på samme tid, så kan du læse Nehemias' bog. Sådan cirka 600 år før Jesus kom til og blev født. Så rejste Nehemias hjem for at genopbygge Jerusalem og murene og portene, fordi de var nedbrændte. Og han siger, Nehemias, han siger sådan her, han siger, der kom, da jeg hørte nyheden fra Jerusalem, de var taget til fange i Babylon, så de boede jo 1500 kilometer borte i Babylon, det der hedder Bagdad i dag. Så der var de taget til fange af Nebukadneser, og der boede de, og de havde været der i 70 år, og så begyndte Gud at arbejde på dem, på Nehemias, på Esra, på Zerubabel, på Josva, som var ypperste præst på det tidspunkt. Ikke den Josva, var med fra Egypten og ind i det forjættede land, men en anden Josva. Det er mere at holde styr på dem alle sammen, ikke? Så Nehemias, han blev sendt hjem og bygge muren op, så der blev ro, så der skabtes et ro og en fred i Jerusalem. Portene blev sat i, så de kunne lukkes om aftenen, og så man kunne forsvare byen. Esra var hjemme og bygge, og den politiske leder, han hed Zerubabel, han byggede templet, og her ved denne her lejlighed, der står han med den sidste blysten og skal lægge den sidste sten. Han lagde den første sten, da de byggede op, og han skulle lægge den sidste sten, og da han lagde den sidste sten, så kommer Herrens ord til Zakarias, gå hen og sig til dem, gå hen og sig til åbningen, til afslutningen af det kæmpe, kæmpe byggeri, som det var. Sig til dem, det er ikke ved jeres udregninger som arkitekter, det er ikke jeres beregninger som ingeniørarbejde, det er ikke jeres flotte kunstværker, som jeg glæder mig over, men huse får ikke nogen betydning, men min ånd, som jeg kommer og blæser ind i det, min ånd, det er det, han siger, ikke ved magt, ikke ved styrke, ved min ånd. Når min ånd kommer, så vil jeg få lov til at opleve, at så kommer livet, så kommer kraften, så kommer miraklerne ud fra det der sted, for der vil jeg selv være. Og der står vi i dag. Jeg synes samtidig, at når jeg ser menigheder, jeg rejser også en hel del og oplever forskellige menigheder, og ser, vi er rigtig gode til at organisere os. Vi har på det sidste har vi fået PowerPoint, vi har fået lys påsætning, vi har fået nogle flotte navne til vores kirker. Og jeg tror, at Herren siger til os, det er ikke alene det, der gør det. Men det, der kommer til at gøre det, selvfølgelig, Zerubabel, han byggede en ramme, hvor Guds ånd kunne være. Og vi bygger en ramme, hvor Guds ånd
kan få lov til at være. Men ikke ved magt og ikke ved styrke, ikke ved PowerPoint og god musik, men ved min ånd, siger Herren. Og det er et ord til os, og det er et ord, som jeg har taget til mig, da jeg har forberedt mig. Det er vigtigt, at salvelsen, at Guds ånd er over os. Som kirke, så er vi jo forskellige slags mennesker. Vi er samlet fra mange forskellige nationer, og vi har forskellige baggrunde. Men en ting må vi have til fælles, det er, at Guds ånd er den, der salver os. Gud salver ikke menigheden som sådan. Gud salver dig og mig. Guds ånd kommer over dig og mig. Og hvis ikke vi er åbne for Helligånden, hvis ikke vi er en kanal for Guds ånd, så kommer menigheden aldrig ind i det flow. Fordi menigheden er afhængig af dig og mig. Det er dig og mig, der er menigheden. Det er dig og mig, der er templet. Paulus han siger, at vi er et tempel for Helligånden. Vi er et tempel. Såvel som templet blev bygget i Jerusalem, sådan er vi et tempel for Guds ånd. For Helligånden. Men vi har vores styrke, og vi har vores kraft, og vi planlægger vores liv, og vi gør så mange ting. Jeg kunne ikke lade være med at tænke på Peter. Peter fra Bibelen. Første gang vi møder ham, det er Lukas 5, i hvert fald i Lukas, så møder Jesus ham, og så siger han til Peter, har du fisket noget? Og så siger Peter, jeg har ikke fanget en fisk i nat. Så siger Jesus, kast garnene ud igen. Og så er det Peter siger, jamen hør her Jesus. Det står ikke lige sådan, men sådan er min fantasi. Han siger, hør her Jesus, du er tømmer fra Nazaret. Nazaret ligger langt fra Genesarets sø. Du kommer fra Nazaret. Jeg er fisker, jeg er født op i Kapernaum, og jeg bor i Kapernaum. Jeg har levet mit liv på havet. Jeg har forstand på de ting. Så du skal ikke komme og lære mig noget. Kan du se det? Og nogle gange så tænker vi, jamen jeg er ekspert i det her. Det her, det kan jeg bare. Jeg har været menighedsforstander i mange år. Jeg har været mødevært i mange år. Jeg ved, hvordan jeg skal gøre. Jeg har været juniorarbejder. Jeg kan samle mange børn. Men vi har brug for, at Herren salver os. Vi har brug for det der på dit ord her. Det var det, Peter sagde. Jamen herre, jeg kan det der selv, og jeg ved det der selv, og jeg er dygtig til det der. Men herre, på dit ord, så gør jeg det alligevel. Og der kom succesen. Der kom velsignelsen. Der kom oplevelsen. Og vi skal passe på, ikke at vi ved bedre. Vi kan tilrettelægge det. Vi kan planlægge det. Da Jesus var på bjerget og havde taget Johannes og Peter med, så pludselig så oplever de, at Moses og Elias kommer og besøger Jesus. Og igen, Peter, han er så naturlig. Han er som du og jeg. Hvad vil vi tænke, hvis vi pludselig så Jesus og Moses og Elias? Peter, han tænker sådan her, lad os bygge 3 hytter. Lad os da gøre noget. Og nogle gange så er vi desperate. Vi må da gøre noget. Vi kan ikke bare sidde her og lade Helligånden gøre det hele. Vi må da gøre noget. Og Jesus har sagt, no. Det her, det er en oplevelse, som I har med. Glæd jer over det. Lad være med at begynde at tænke, hvad skal vi gøre? Da Jesus blev taget til fange, lige før han blev taget til fange, så siger Peter til Jesus, Jesus, hvis du skal dø, så dør jeg først. Han havde allerede tanken klar. Hvis Jesus bliver taget til fange og skal dø, så vil jeg dø sammen med Jesus. Han planlagde det. Jamen det kan ikke være rigtigt. Gud kan ikke gøre sådan nogle ting. Det kan ikke være Guds vilje. Jeg udtænker nogle tanker. Og så siger han til Jesus, jeg vil kæmpe for dig, Jesus, for det skal ikke ske. Og så er det, Jesus siger, vi er bag mig. Og Jesus, han må gøre op. Peter, han trækker sit sværd og kæmper for Jesus.
Fordi han er handlingens mand, og vi handler samtidig alt for ofte. Vi er alt for beskæftiget med at planlægge vores liv, men glemmer at lade Helligånden komme ind i vores liv. Helligånden, hvornår kom Helligånden ind i Peters liv? Jamen, det gjorde den jeg flere gange. Og jeg tror, det der med at sige, jamen, da Werner han var 25 år, så blev han døbt med Helligånden, og det har han været, og der, det har været godt nok for ham lige siden. Paulus han siger, lad jer fylde af Helligånden dagligt. Lad jer fylde af Helligånden. Så Peter, jeg tror, der er to oplevelser, der er tre oplevelser i Peters liv, hvor han oplevede, det er ikke mig, det handler om, men det er Herren, der gør det. Den første oplevelse, det er, da han sidder ved stranden ved Genesarets sø, og har fornægtet Jesus, og ved godt, at Jesus sagde på et tidspunkt, han sagde, på dig, Peter, vil jeg bygge min kirke. Og der sidder Peter på stranden og oplever, det er mislykkes, det hele. Hele mit liv er mislykkes. Det er det, Peter oplever. Fordi jeg forsøgte at planlægge, jeg forsøgte at tilrettelægge, jeg udtænkte tanker om mit liv. Jeg forsøgte at tilrettelægge det sådan, som jeg gerne ville have det. Og det hele, det mislykkes for mig. Så nu sidder han på stranden, eller i hvert fald være ude at fiske, og Jesus møder ham på stranden. Og Jesus, han tager fat i ham. Og så siger han, siger Jesus til Peter, Peter, elsker du mig? Og det ord, Jesus bruger, det er agape. Elsker du mig med agape kærlighed? Det vil sige, den kærlighed, som er guddommelig, som går i døden for os, eller for den anden. Og Peter kommer til kort og tænker, det kan jeg simpelthen ikke sige ja til, for jeg har lige fornægtet ham. Sige ja til, at jeg elsker Jesus, så jeg vil gå i døden for ham. Det kan jeg jo ikke sige, for jeg har lige fornægtet ham. Så Peter bruger, han bruger en vending, som vil kunne tolkes sådan her. Jeg vil være din ven. Jeg vil være din ven. Og Jesus spørger ham igen. Tredje gang, så siger Peter til Jesus, Jesus, du kender alt. Der kunne Helligånden nå ham. Helligånden vil aldrig samarbejde med vores tanker, men vores tanker skal samarbejde med Helligånden. Så vi skal gøre Helligånden til herre i vores liv. Herre, du har forret. Du har taleret ind i mit liv. Og det er der, Peter han kommer til kort med sig selv, siger Jesus, du kender alt. Du ved, jeg vil være din ven. Du ved, hvordan jeg har det. Der er han færdig med sig selv. Og der må vi være hver især. Der må vi komme til. Herre, du ved det. Hvad jeg mener er ligegyldigt, det er dig, Herre. Du må komme til. Du må komme til. Kom med i din hellige ånd. Den anden gang, der tror jeg, at Peter fik en kæmpe oplevelse, da han sad op i ovensalen, og Helligånden faldt på de 12. Helligånden faldt på disciplerne. Og der var Peter klar. Der var han fyldt med Helligånden, og så meget, så rammerne, rummet, kunne ikke rumme ham. Han måtte ud og fortælle det. Han måtte have afløb for alt det, som var i hans liv. Og jeg kender godt det der, når nyfrelste de bliver frelst og døbt med Helligånden, og så er der så meget liv og så meget energi. Men hvornår tager det af? Eller tager det af? Ikke også? Forsvinder det ud af vores liv igen? Hvor var begejstringen henne? Hvor var glæden? Det mister vi. Men det er det, vi kan få hele tiden. Det er det, du kan suge til dig. Det er den oplevelse, du kan have.
Så Peter han træder ud og står op på den her berømte colakasse og begynder at prædike evangeliet på torvet i Jerusalem. Og hvad er det folk de råbte til ham? De råbte, hvad skal vi gøre, Peter? Og Peter kendte det. Omvend jer. Omvend jer. Det var det, han havde gjort oppe ved Genesarets sø. Han havde omvendt sig. Herre, ikke min styrke, ikke min kraft, men ved din Helligånd, Herre, så kan du gøre det. Så derfor kunne han frimodigt sige, omvend jer, for det har han lige gjort. Han har lige oplevet kraften i det at omvende sig, at lægge sit eget ned og lade Helligånden komme ind over hans liv. Lad Helligånden fylde ham. Lad Guds fred komme ind over hans liv. Lad Guds styrke ham. Lad Guds kraft styrke ham. Den tredje gang, han oplever det, det tror jeg, det er i Cornelius' hus. Kan I huske beretningen? Han er på rejse. Han er træt og sulten. Han går op på taget for at bede i det hus, hvor han er gæst, ude ved Middelhavet. Han er gæst i det hus. Og mens han beder, så pludselig så sænkes der en du ned med alle verdens dyr i. Og så lyder der en stemme til ham, du er sulten, Peter. Stå op, slagt, tilbered noget mad, spis. Og hvad er det, Peter siger? Han falder tilbage i rollen som den gamle Peter. For han siger, nej, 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 herre. Jeg har jo aldrig rørt noget urent. Jeg har aldrig gjort det her. Fordi jeg har kraft og styrke. Jeg har karakter. Jeg ved, hvad man skal gøre. Jeg kender det. Jeg kender loven. Jeg kender skrifterne. Jeg har aldrig gjort det. Og jeg er stolt af det. Og Gud taler til ham og siger, hvis jeg erklærer noget rent, hvem er så du, der kan erklære det urent? Og med det samme, så banker det på døren. Og så kommer der to tjenere, så siger, vi skal spørge efter Peter. Simon Peter, Jesu disciple. Er han her i huset? Ja, han er oppe på taget, han beder. Vores herre Cornelius, som er romer, har sendt os, fordi han vil gerne have et besøg af Peter. Inviterer Peter med hjem i hans stue. Og jeg ved ikke, hvad Peter har tænkt, men jeg kan godt fortælle dig, jeg tror, han har måttet gøre nogle ting op med sig selv. Hvad i alverden skal jeg gøre? Hvad skal jeg sige til dem? Det er hedninger. Det er uomskårne folk. Det er urene folk. Hvad skal jeg sige til dem? Og han har taget en beslutning, fordi han har følt, jamen jeg skal gøre det. Så på rejsen derhen, der har taget nogle timer og vandret der, så har han tænkt på, hvad skal jeg sige til dem? Og da han kommer derind, så begynder han at fortælle dem om Jesus. Og hvad står der i Bibelen? Så står der, Helligånden faldt på forsamlingen. Og der stod Peter med alle sine talenter, med alle sine traditioner, siger, herre, det kan du da ikke gøre. Men herren kunne det. Fordi ikke ved magt, og ikke ved styrke, men ved min ånd, siger herren. Det er det, det handler om. Det er ikke, hvordan vores traditioner er. Om vi skal gøre det ene, eller vi skal gøre det andet, om vi skal holde nadver hver søndag, eller alle de der ting, som vi kan diskutere. Skal vi det, skal vi gøre det, eller skal vi gøre det? Hvordan skal vi gøre tingene? Men lad Helligånden komme til. Lad Helligånden komme til at samle os. Jeg læste på vej herover, eller på vej heroppe i toget, der læste jeg en bog, jeg har af Don Wilkerson, David Wilkersons bror, Don Wilkerson. Han skal jeg for øvrigt møde i næste uge i Prag. Det glæder jeg mig til. Han er en fantastisk person. Han siger, Helligånden kommer ikke at samle os. Helligånden kommer ikke at forene os. Nej, siger han. Helligånden kommer, når vi er forenet.
På grund af vores enighed, så vil Helligånden komme. Det kan give os lidt til eftertanke. Helligånden samler os ikke, men Helligånden kommer der, hvor enhed råder. Paulus han siger så det her. Han siger, som gode forvaltere af Guds nåde. Han skriver til en menighed. Han siger, I er gode forvaltere af Guds nåde. Forvalter, det slog jeg op på internettet. Hvad betyder det? Forvalter, står der, det er en person, der leder arbejdet og træffer beslutninger på andres ordre. Eller står til regnskab for chefen. Vi er gode forvaltere. Så vi er her i formiddag. Og må bare sige til hinanden, det er ikke ved magt og ikke ved styrke, men det er ved Guds ånd. Vi vokser ikke, vi vinder ikke denne by for Jesus, fordi vi sætter os ned og beregner og udtænker. Men vi vinder, hvis vi lader Helligånden råde, fordi Helligånden opsøger det fortabte. Vi vinder ikke vores familie. Vi vinder ikke engang vores ægteskab, ved at vi sætter os ned og beregner og tænker, hvordan skal vi nu gøre? Men vi lader Helligånden råde i vores liv. Giv plads for Helligånden. Hvordan gør jeg det? Gør det på mange måder. Ved at studere Guds ord. Ved at læse Guds ord. Bed Gud om, åbenbar dig, tal til mig ved Helligånden. Og bed Helligånden komme ind over dit liv. Bed Helligånden salve dig hver morgen. Lige så vel som du tager deodorant på og vasker dit hår og børster dine tænder. Så i samme moment bed Gud, kom Helligånd og forfrisk mig. Kom og fyld mig, så de mennesker, jeg skal møde i dag, at de bliver velsignet. At de møder en velsignelse fra os. Så det er menighedens opgave. Det er vores opgave. At sige, det er dejligt, vi har et hus. Det er dejligt, vi har et sted at samles. Det er dejligt, vi har al den teknik. Det er dejligt, vi har lovsangen og musikken. Men det er ikke det, der gør det. Det er mit liv fyldt med Helligånden, der gør en forskel. Det er mig, der har ansvar for, at jeg bliver fyldt med Helligånden. Helligånden kommer ikke og banker på og siger, hey Johannes, nu er det på tide, nu har jeg været længe nok uden for døren, luk nu dit hjerte op, luk nu dit liv op, lad mig fylde dig. Helligånden står der, parat, hvis jeg beder, Helligånden kom ind i mit liv, fyld mig. Så kommer den her fred, så kommer den her balance, så kommer det her, den her følelse af, wow, jeg er her. Jeg hænger sammen med nogen. Jeg kender nogen. Vi står sammen. Vi lader os fylde. Menigheden lader sig fylde med Helligånden. Vi kommer sammen fyldt med Helligåndens kraft. Paulus han siger, når I kommer sammen, så er en har en lovsang, en har en profeti, en har et vidnesbyrd. Vi bringer noget sammen for oplevelsen for Helligånden. Vi har haft i den kommende uge, bringer vi det sammen, og wow, så bliver det stort. Så mit ord til os i dag, også til mig selv, er ikke ved kraft og ikke ved styrke. Ikke ved vores beregninger, planlægninger og ting, vi kan gøre, og ting, vi ved, erfaringer, som siger os, glem det, men ved min ånd, siger Herren.